Det tidligere Horsens statsfængsel, som også blev kendt som Horsens straffeanstalt, blev taget i brug i 1853 som det første fængsel i Danmark opført på grundlag af moderne strafferetslige principper. Horsens statsfængsel lukkede i 2006 efter mere end 150 år med fængseldrift og åbnede igen i 2012 som oplevelsesvirksomheden Fængslet. På få år er det lykkedes fængslet at skabe en både national og international anerkendt ramme for kultur og events. Fængslet lægger i dag hus til både et prisbelønnet fængselsmuseum, overnatning, café, iværksætteri, store koncerter, kunst- og kulturfestivaler og erhvervs. På og ved fængslet i Horsens sker der hele tiden nye spændende tiltag. Der er åbnet en panoramasti rundt om fængslet, der er lavet legeplads til stor glæde for børnene, og er man interesseret i kunst, er det også muligt at opleve dette hos kunstnergruppen Slottet.